Hej, nu skal jeg vise jer, hvordan I laver trekanter. En trekant kan man også bruge værktøjet polygon her. Hvis man laver tre kanter, dermed et trekant. I kan også bruge linjestykke og lave dem sådan her. Det gode ved et polygon, det er, at man kan flytte på den, og hele trekanten forbliver sammen sig. Yes. Først vil vi lave en retvinklet trekant. Så vi bruger polygonværktøjet igen. Og så laver vi en side. Og en... Sådan der. Og en side hen. Og en side, der slutter den op. Så har vi en retvinklet trekant her. Hvis man gerne vil lave en ligebindet trekant, så kan man gå ind og vælge den her. Med et linjestykke med given længde. Og så trykker man 3, for eksempel. Og vi trykker herover på 3 igen, fordi det skal være samme længde. Og så til sidst kan vi trykke 3 her også. Så skal vi vælge, at vi gerne vil have flytteværktøjet. Så trækker vi den her op. Og vi trækker den her op. Og så skal de her små dutter ligge lige ud for hinanden. Ups. Cirka. Sådan der. Så har vi altså lige bindet trekant her. Jeg lavede lige en fejl. Det her er selvfølgelig en lige sidet trekant, fordi alle siderne er ens. En lige bentrekant, det er hvor to siderne har samme længde. Så der kan vi lige lave en nu. Så siger vi linjestykke med given længde. Bum. 3. Og vi gør det lige en gang til her. 3. Så folder vi dem her ned. Skal vi lige op og vælge værktøjet flyt. Så kan vi folde dem ned. Og så vælger vi bare et linjestykke. Og så forbinder vi dem. Så har vi to sider her, der er ens i længden. Det er altså en lige benet det her. En hurtig måde til at lave en lige side trekant på, det er at vælge værktøjet her. Polygon, regulær polygon. Så tager man, laver en side. Den bestemmer man selv, hvor lang man gerne vil have den. Sådan der. Og så nu skal vi have tre punkter. Vi har tre kanter. Sådan der. Og så har du fået din lige sidet trekant. Hvis du gerne vil finde arealet af den her, så går vi ind i værktøjet her. Og så kan vi vælge areal. Trykker man på den. Og så får man lige side trekant areal her. Du kan også gå ind og vælge, at du gerne vil have længden af hvide på siden. Bum, den er 6. Og så ved man jo ligesom med alle de andre 6, så kan vi lige teste det her. Simpelthen. Yep. Det her værktøj her kan jo også bruges til alle de andre trekanter, I laver. I kan jo både vise mig, hvordan man laver en spids og en stump. En lige sidet, en lige benet og en retvinklet trekant. Og I må altså helt selv bestemme, hvordan de ser ud. Det er bare vigtigt, at I sidder og får trænet GeoGebra her en lille smule. Så god arbejdslyst.